Her vil jeg vise en timeglashæl. Og den består af 2 dele, der strikkes efter hinanden. Den her størrelse, der strikker jeg 44 masker, så hælen bliver strikket over de 22, og man strikker lige på med hælen. Så det jeg så gør her, den er strikket fra skaftet og ned. Der jeg så begynder at strikke ret over hælens masker. Og her har jeg så 22 masker, så nu strikker jeg ret hen over dem. Nu skal jeg vende og strikke fra vrangsiden, fordi jeg kun skal strikke hælen nu her. Og jeg strikker med det, der hedder Magic Loop. Det vil sige, at jeg strikker på en rundpind, sådan så jeg har loop i begge sider. Man kan også strikke på strømpepinden. Nu laver jeg så først en vendemaske. Og vendemasken består i, at jeg tager første maske vrangløs af med pinden under tråden. Og når jeg har taget den af, så strammer jeg strikketråden, sådan så masken kommer til at ligne et A. Og så strikker jeg så 23 vrang tilbage på pinden her. Så har jeg strikket de 23 vrang, så vender jeg. Og nu laver jeg en vendemaske igen, og her laves den fra retsiden. Men jeg gør det faktisk på samme måde ved at strikke tråden oven på pinden, tager masken løs af, og når jeg tager den af, så strammer jeg, sådan så masken ligesom bliver dobbelt og kommer til at ligne et A. Det vil sige her, så strikker jeg hen til en hel maske før vendemasken. Der skal være en maske imellem vendemaskerne. Og så vender jeg. Og laver en ny vendemaske. Og det gjorde jeg ved at tage masken vrangløs af med tråden oven på pinden og stramme til. Og nu strikker jeg så vrang, fordi jeg er på vrangsiden, og jeg strikker hen til en maske før sidste vendemaske. Og nu er jeg så henne. Jeg har min vendemaske her yderst. Den ligner sådan 2 masker, en dobbelt maske, og så har jeg en maske før, så jeg vender her. Og tager den første maske løs af igen, laver vendemasken ved at stramme til. Og det her gentager jeg med vendinger i begge sider, indtil sidste pind er fra vrangsiden, hvor jeg slutter med 5 vrang imellem. Her har jeg så strikket alle mine vendinger. Her har jeg lavet 5 vendinger i begge sider. Og I kan se her, at jeg slutter med at have min vendemaske og så 5 vrang. Og her har jeg 1 vrang før den sidste vendemaske. Så nu vender jeg for sidste gang og laver igen en vendemaske. Så nu har jeg 5 vendinger i begge sider. Så nu har jeg ligesom lavet den ene del af timeglashælen. Nu vil jeg så strikke en omgang hele vejen rundt om hele strømpen og ligesom få strikket over alle vendemaskerne og så ende på midten af hælen. Så jeg strikker hen til første vendemaske. Og den sidder her og ligner 2 masker. Og det jeg gør for at ligesom strikke hen over den, det er, at jeg går igennem og strikker den ligesom ret sammen, som om det er 2. Og så strikker jeg den almindelige maske, og igen strikker jeg vendemasken ret sammen. Og det gør jeg med dem alle 5, jeg har her. Og den sidste.
Og nu vender jeg så, og nu strikker jeg så over vristens maske også, så jeg kommer over til den anden side af hælen. Og her har jeg strikket rib på vristen, så det fortsætter jeg også med her. Jeg strammer lige godt ved mellemrummet her. Så nu strikker jeg vrang over til den anden side af hælen. Nu vender jeg igen. Og her skal jeg så også strikke over vendemaskerne. Så den første vendemaske her strikker jeg ret sammen. Så er der en almindelig maske imellem. Så nu strikker jeg over alle 5 vendemasker her. Og det var den sidste. Og nu havde jeg 22 masker på hælens masker. Nu strikker jeg hen i midten, det vil sige, at jeg skal gerne have 11. Nu har jeg 11 masker. Det vil sige, at nu har jeg midten af min hæl. Nu skal jeg så til at strikke den anden del af timeglashælen. Og nu strikker jeg så 5 masker på den anden side af midten af min hæl. Sådan så jeg nu har 6 masker i siden. Nu vender jeg igen. Laver en vendemaske. Og så strikker jeg så 9 vrang. Sådan så jeg har 7. Sådan så jeg også har 6 masker i den anden side. Så vender jeg. Laver en vendemaske. Og så strikker jeg over til den vendemaske, jeg lavede her på sidste pind. Strikker hen til den, og den strikker jeg så sammen. Og så strikker jeg en ret. Nu har jeg så 5 masker tilbage. Så vender jeg. Laver min vendemaske. Og så strikker jeg vrang her på vrangsiden. Hen til min vendemaske. Strikker den vrang sammen, fordi jeg er på vrangsiden, og så strikker jeg en vrang til, og så har jeg også 5 masker på pinden her. Så vender jeg. Og sådan bliver jeg ved med at vende, strik hen til min vendemaske, strik vendemasken. Her er det på ret siden, så jeg strikker den ret. Strik en til. Nu har jeg 4 tilbage. Vender. Og laver min vendemaske. Og nu er jeg på vrangsiden, så jeg strikker vrang. Hen til vendemasken. Og her strikker jeg vendemasken vrang sammen. Og så strikker jeg en vrang til. Og så har jeg også 4 her. Og så vender jeg. Jeg fortsætter med de her vendinger, indtil jeg har 2 masker tilbage i hver side. Så har jeg nemlig lavet 5 vendinger, ligesom på den anden del. Og jeg slutter på vrangsiden. Nu har jeg så lavet mine vendemasker, sådan så jeg har vendt på retsiden. Her var der 2 tilbage. Her var vendemasken. Og på vrangsiden vender jeg nu her, hvor jeg har 2 masker tilbage. Det var sidste gang, jeg skulle vende.
så laver jeg lige min vendemaske til at starte her. Og nu gør jeg så det, at nu strikker jeg så, nu er jeg faktisk næsten færdig med hælen, men nu strikker jeg rundt om alle masker, altså laver en hel omgang, og lige får strikket over de sidste 2 vendemasker. Så jeg strikker hen her, og så har jeg den vendemasken her i venstre side, jeg strikker sammen, og så strikker jeg mine 2 masker. For at undgå at få et eventuelt hul eller mellemrum mellem vristens masker og hælens masker, så gør jeg det, at jeg tager lige 2 af maskerne, som skal være på vristen. Dem flytter jeg over på hælens masker. Det vil sige, at jeg strikker lige 2 fra vristens masker, flytter over på min pind. Så nu har jeg 2 masker fra vristen, som jeg så strikker samtidig med, at jeg strikker over hælens masker. Det er simpelthen for at undgå et mellemrum, der godt kan komme ellers. Så nu strikker jeg hen over de andre af vristens masker. Så jeg stopper ved de sidste 2 masker. Så vender jeg. Så hiver jeg de her 2 masker ind, så jeg nu har dem og kan strikke dem sammen med hælens masker. Og så får jeg strikket den sidste vendemaske. Og nu er jeg så klar til at strikke videre på min strømpe. Og der kan I faktisk se timeglashælen. Jeg strikker lige 4 omgange, hvor jeg beholder de 2 masker fra vristen på hælens masker. Det gør jeg sådan lige en 3-4 omgange, og så kan jeg bagefter godt flytte dem over, så de sidder på vristens masker. Her er så mine 2 timeglashæle, hvor jeg så nu strikker videre rundt, og har ligesom flyttet maskerne, så de passer med vristen eller med hælens masker.